Velkommen. Jeg skal forsøge at tale langsomt og tydeligt. Og vil først sige tak for invitationen. Og tak fordi så mange mennesker er kommet for at diskutere noget, som jeg synes er meget vigtigt. Jeg vil ikke tale så meget om situationen her i Norge. Det vil jeg overlade til eksperten, selvom jeg selvfølgelig har fulgt lidt med i den norske debat. Det jeg vil forsøge at tale om, eller anskueliggøre, eller demonstrere, er, at den her debat, den er ikke norsk, den er ikke dansk, den er ikke skandinavisk eller europæisk, den er global. Og fordi den er global, så fordrer det, at vi også forsøger at tænke løsninger og modeller for ytringsfriheden og dens grænser i en global sammenhæng. Jeg vil først sige lidt om, hvor vi er. Derefter vil jeg sige lidt om, hvordan vi er kommet der, hvor vi er. Og til sidst, som det konstruktive menneske er, så vil jeg også forsøge at sige noget om, hvordan vi kommer videre herfra, hvor vi er. Eller hvad jeg synes, at man bør overveje, når man skal formulere globale regler for ytringsfrihedens og dens grænser. Det er også muligt, at jeg vil komme lidt ind på noget meget aktuelt globalt set. I sidste uge i Genève, der fremlagde Pakistan i FN's Menneskerettighedsråd en resolution om det, som efterhånden er blevet en meget berømt formulering i den danske presse, nemlig defamation of religion. Ja. Altså religionskrænkelse, som i virkeligheden dækker over religionskritik. Og den gentager alle tidligere formuleringer om en opfordring til at kriminalisere religionskritik i alle FN's medlemslande. Samtidig åbner om en måned i Genève det, som man kalder Durban 2, som er en opfølgning på Durban 1, som fandt sted i Sydafrika i august og september 2001. Og på Durban 2, som er en antiracisme-konference, har der også været lagt op til omfattende begrænsninger, reguleringer af ytringsfriheden. Det kan jeg godt komme ind på bagefter, fordi der i forgårs fremlagde den russiske delegerede et kompromisforslag, som godt nok fjerner formuleringer om religionskrænkelse, men efter min mening stadigvæk er et yderst problematisk dokument. Min avis og Jyllandsposten og Berlingske Tidende i Danmark har allerede opfordret den danske regering til at boykotte Durban 2. Og jeg synes ikke, at det nye dokument giver os umiddelbart grund til at revidere det synspunkt. Godt. Ja, den her debat, den handler for mig grundlæggende om, hvordan vi lever sammen i en globaliseret verden. Hvordan vi lærer at omgås hinanden i en verden, hvor teknologiske grænser og mure falder, og også i en verden, hvor fysiske grænser forsvinder. Det betyder to ting. Dels at mennesker bevæger sig over grænser i et omfang, som vi aldrig nogensinde har set før. Vi oplever det her i Norge med indvandring. Vi oplever det i Danmark og andre europæiske lande.
med indvandring, men det er sådan set et globalt fænomen, at mennesker bevæger sig frem og tilbage over grænser på en måde, som vi ikke har set før. Og det betyder, at vores samfund bliver meget mere komplekse, de bliver multietniske, multireligiøse og multikulturelle. Og så er spørgsmålet, hvordan håndterer vi den virkelighed, når det gælder ytringsfriheden? Det kommer jeg tilbage til til allersidst, men først så vil jeg komme med et par historier fra den virkelige verden. Den første, den foregår i Egypten, og den handler om en mand, der hedder Abdul Karim Nabil Suleiman. Og jeg vil nøjes med at kalde ham Karim Amir, fordi det er det navn, han i sin tid bloggede under fra sit hjem i Alexandria. Det er en historie, som begynder i 2003. På det tidspunkt blev der i det koptiske, det kristne koptiske mindretals samfund opført et skuespil, som hed "En gang var jeg blind, nu kan jeg se". Det handler om en ung kristen mand, der konverterer til islam, og han finder så ud af efter et stykke tid, at islam alligevel ikke er hans religion, og derfor så konverterer han tilbage til kristendommen. Og da nogle muslimer i lokalsamfundet hører om det, begynder de at true ham og angribe ham og begå overgreb imod ham. Med henvisning til, at når man først er konverteret til islam, så er det en meget, meget grov forbrydelse at forlade sin religion igen. I første omgang udløste det ikke nogen stor debat, men 2 år efter på høsten, taler jeg for hurtigt, på høsten 2005, der blev det her teaterstykke distribueret på en DVD i Alexandria. Og da fundamentalistiske muslimer fik fat i det, blev de meget, meget krænkede efter devisen: hvis der er nogen, der siger, at vi er voldelige, så slår vi jer ihjel. Det endte med, at en del mennesker blev slået ihjel. Butikker blev sat i brand. Der var et angreb på den koptiske kirke i Alexandria, og mange mennesker kom til skade. Amir, eller Karim Amir, som på det tidspunkt var 22 år, han overværede det her som ung studerende i Alexandria, og gik dagen efter hjem og skrev på sin blog. Og det var heller citeret, det kan jeg ikke huske udenad. Han skriver: "Muslimerne har ladet maskerne falde for at vise deres sande, hadefulde ansigt, og de har vist verden, at de er på toppen af deres brutalitet, umenneskelighed og røveri. De har tydeligt vist deres værste træk og har vist, at de i forhold til andre ikke er styret af nogen moralske regler." Og han fortsatte: "Nogle vil mene, at muslimernes reaktion ikke repræsenterer islam og ikke har noget med islams lære, som Mohammed bragte til os for 1400 år siden, at gøre. Men sandheden er, at deres aktion ikke adskiller sig fra islams lære i dens oprindelige form, da religionen opfordrede de troende til at fornægte andre, hade dem, slå dem ihjel og tage deres ejendom."